Ja. Du er på fjernsyn, Liv. Vi lægger det på YouTube. Hvor bliver du af, Christian? Det er på tid, det her. Ja, det kører. Sådan. Du mangler lige en kold sodavand, hva'? Ja. Eller en varm kop kakao? Ja, det kunne jeg godt bruge. Sådan, det er godt. Er du inde? Ja. Kan du godt? Så, Christian. Jeg kan godt den støv. Jeg hopper lige op. Jeg lige hopper helt op. Christian, vi står her. Jeg falder lige. Jeg stod på et sten. Jeg kan ikke gå. Gør det. Jeg kan ikke nå jord. Ja. Jeg kommer. Er du oppe? Jeg er oppe. Ja. Ja. Nå, Christian, hvad så? Skal vi lade dig flyde videre? Ja. Det kan jeg bare sige, men det her, det er altså sjovt, Flemming. Ja, det er lidt godt. Det er sjovt. Jeg ved ikke, hvor køber man sådan en dragter her.